I teatret af Herman Bang. I teatret var der hede og lys og folk i sørgedragter. Mestrens død de fejrede, Lists, der tronede mellem laurbær. I sorte råber sang damerne mindesange, i sorte slips herrerne kirkemusik. Publikum nikkede i jævn højtidelighed. Men du, min elskede, tronede højt i din loge. Al elskovens lykke strålede på dine træk. Dumdristigt dit blik ynkede minde og døden, hver gang det lysende ramte mit. Så sad du, elskede, overmodig, midt under højtid og død. Damer sang kirkekoraler, herrer passionsmusik. Men det var til dig, han smilte, mestren, fra sin laurbær.